jeg var rigtig, rigtig ked af det over det. Jeg kunne simpelthen ikke gøre noget som helst. Det første, jeg gjorde, det var lige at mærke efter, om der var nogen. Jeg var bange for, at hvis jeg faldt i søvn, så ville der komme en anden. Den dag, der har jeg det super godt. Jeg er blevet meget mere afslappet. Jeg har fået meget mere ro. Der er ikke noget, der stopper mig nu. Jeg gik fra ingenting til alting. Det var fantastisk.